Fuck, jeg finder mig Hej alle indlukket. sammen. Ja, nu det er mig og Anna her på serveren. Det er Minecraft Mig, Crew. 0402 Rasmus. Og Anna, som I kan se, jeg går rundt dernede. 631A. Hun vil gerne have noget, have en masse XP, så vi fylder dem her op. Og jeg har sat systemet op her, så jeg skal egentlig bare trykke på det håndtag her. Og så får... jeg skal ikke lige på det. Hvor stoppede den? Nu fail. Fucking gamer. Fail. Jeg havde bare lige glemt at gøre sådan, den faktisk virkede. Shit. Nu får hun XP. Så er det sjovt ud. Okay, jeg sætter lige... Jeg kan ikke se en skid. Fuck, det er irriterende. Anna, kan du ikke stille dig i midten af det? Jeg tror lige, jeg skal fjerne den der. Den der, så jeg kan ikke den lagger. Ja, det gør det også for mig. Jeg beklager den meget lave framerate lige nu. Okay, jeg stopper den her maskine. Det lag der. Løj, hvor det til at lagge. Jeg er nede på 1-2 fps. Under det faktisk. Stop. Okay, så fik jeg den stoppet. Lægger det dig? Ja, jeg er nede på 3 fps. 1, 3, 1. Jeg bruger fabs af det, jeg kan se det. 3 fps. 2, 4, 1, 3. Det er lavt det her. Det er jo noget. Men det er vel 2. Der er meget XP. Prøv lige op igen. Det er helt vildt. Det er helt vildt, det der. Okay, jeg fjerner linjen. Jeg kan ikke se, hvor det kommer ud. Værsgo. Jeg kører den her vej. Nu kan jeg hoppe ud. Hopper herud? Han ikke. Nu er stadig fanget derinde. Prøv lige hoppe lidt til venstre for dig. Til venstre. Du kan også trykke. Nej, jeg skal ikke hen til mig. Jeg skal holde afstand til dig. Okay, nu kan du komme ud. Der er meget XP. Det var jeg ude. Jeg kan ikke se, hvor jeg går hen. Jeg er blind. Jeg kan ikke den i Minecraft. Prøv at trykke F5, og så er det lige fra en anden vinkel. Ja. Kan du se, hvor meget XP der rent faktisk er? Prøv lige at lade mig gå ud. Ja, lige ud i min dispenser. Shit, jeg kan ikke. Nej, ikke for tæt for mig, Jo, hvor er du? Jeg kan jo ikke gå, det er mere afrohår. Det er helt vildt så meget XP der er. Okay, og det var ikke engang så længe den der maskine den kørte. Nej, Nej! Nej! Afstand, Anna. Nu er 8 fps. 9. Stiger jeg heldigvis nu. Afstand, Anna. Shit. Jeg er level... hvad? Stop. Fuck dig. Så ramme her. Må jeg ikke ramme? Nej. Jeg er der ikke mere XP. Der ligger stadig Nej, stop. Rasmus, stop lige, okay? Nej, stop, jeg mener det. Ved du, Anna? Hvad vil du gøre, Anna? Kom til at lægge. Hvad vil du gøre? Fuck! Skål noget. Hey, beta bitch. Jo. Ja, jeg må lige tælle op, se hvor mange den der har brugt. Maskinen egentlig har brugt. Så ud til nogle af de her, har været aktiveret. Ja. Og jeg har brugt lidt over 64. Ja, næsten 128. Der er mere XP her. Shit, der er mange.
Det er mig, der lige tog fra dispenser. Så ser mange, der var. Nå, vi var jo egentlig i gang med et projekt, jo. Ja, eller vi vil til at begynde med det. Ja, så lad os filme, imens vi begynder på at lave det. Jeg udlægger lige alt sådan det her. Og stop. Nej. You drive me crazy, boy. Nej, okay. Okay. Ja, jeg stopper lige videoen her, så den ikke bliver for lang, og så kan den uploade, mens vi optager den. Ja, vi ses. Så vi ses.